Er du lastbilchauffør og hader at køre lastbil? Ja. Så prøv vores helt nye luftballon. Placer din vare under og flyve stedet. Nej, hvor meget koster den? Den koster ikke særlig meget. Ja. Nej, jeg tror, skal vi bestille en i dag. Ja. Du skal bruge et rispapir, ståltråd, et lys og en saks. Du tager rispapiret, folder det, sådan så det bliver til en firkant, klipper det overskydende af, så tager stearinlyset ud af, så du kun har metal tilbage. Laver huller inde i siderne. Tager ståltråden, klipper 9,5 cm af, stikker det ind i hver hullerne og binder det sammen. Du tager firkanten, binder ståltrådet på kanterne, så har du en risluftballon. Tag en plastikpose, klip den i toppen og bunden, klip bagefter i siden, så det bliver til en aflang firkant. Gør det samme ved den næste. Så tager du noget gaffatape og taper de to plastikposer sammen, så det bliver til en stor firkant. Tag en grillbakke og et søm og prik hul i alle hjørnerne. Tag ståltråden og bind den fast til hver hjørne. Så har du en varmeluftballon.